Katrine. Du er, Magnus. Det er over.
dejligt at slutte af med tre brag efter hinanden. Det plejer jo afslutningen. Så ved man, det er slut. Vi plejer at slutte af med tre brag efter hinanden, så plejer det at være slut. Jeg tror ikke, der kommer med. Jeg er ikke sikker.